哥可巧了，一看妹妹这样，哎呦！好，兄弟们！为了好多人有房，是我选爸爸还是爸爸选我？下幼儿园选的。慢慢啊。这个也太可爱了吧！太可爱了，这个真的太美了。哦，哥哥可巧了，一看妹妹这样，哎呦，哦，感觉哇，嗯，好了，好了吗 ？OK 了。Yeah. Yeah. Det har han. Han siger, jeg kender din storebror. Fordi jeg også er klog. Mm. Ja. Ja. Mega? No. Julemanden. Nej. Jo, det er rigtigt. Det er lige julemanden, der har leveret. Søde julemanden. Ja, det er måske. Tak, julemanden. Ja, vi må prøve lidt mere. Vil du prøve lidt mere? Tak, julemanden. Monsieur, prøv at se. Monsieur. Tak,这个肉有点有趣，有意思吗？这个肉皮好有意思啊！看看我今天这个脆皮烤肉，哇，感觉很脆。这是乡村百家风，西兰花，烤猪肉，这是那个皮，米饭剩的，酱汁是剩的，还有什么菜来着？哦对，没弄土豆，因为有剩米饭。爸爸不舒服，楼上睡觉。好，你先把那个 broccoli 给我吃完了，妹妹都吃了十多个了，哥哥这一个还没吃完。跟肉一起吃没事儿。告诉我你吃的是什么 ？Flesh is that 那个皮是不是？我跟小麦都喜欢吃这个脆皮。刚给妹妹换了条裤子，这裤子好久没穿了，我都不知道还能不能穿。来，起来 ，Chloe， 穿上了，提上就感觉还可以。直到呢，我看到他的。看到他的肚子，这个肚子直接分了两层，妈呀，这裤子不行了。啥？小麦居然问我是，是我选爸爸还是爸爸选我 ？We big to have a 很难，知道吗？如果只有一个人想结婚的话 ，so they can the big to we can be a gift, so can be a gift， 好听吗？Monsieur, hvis du har fin en pige, du kan lide, men pige kan ikke lide dig, kan I være gift? Nej, hvis der er en pige, kan lide dig, det har ikke meget, men du kan ikke lide hende, kan I være gift? Nej, ikke? Hvis du kan finde en pige, kan godt lide, hun kan også lide dig, så kan I godt være gift. Forstår du? Ja. Hvem er det? Hvem er den pige? Vida.再来感受一下它的肚子。下幼儿园选的。
裤子作废，什么破裤子。